Hej og velkommen til Lykkes strikkepodcast. Jeg hedder Sofie Lykke, og jeg er 27 år gammel, og jeg tænker, at jeg vil prøve at lave en strikkepodcast. Jeg har egentlig prøvet at starte en op for 3 år siden eller sådan noget af mit gæt. Måske 2021 eller 2022 deromkring. Men der gik et eller andet teknisk galt, og så mistede jeg fuldstændig motivationen til at komme i gang med at lave de her podcast. Men nu har jeg gået og overvejet det i 2 år, og nu skal det være. Så velkommen til, eller velkommen tilbage til dem, der har set det her halve afsnit, som gik helt galt. Fordi at den ikke ville uploade resten af det, og så ja. I hvert fald velkommen til. Jeg tænker, jeg lige starter med at nævne, hvad jeg har på. Jeg har min selv kreeret t-shirt på. Uden opskrift. Den er strikket i det her vikingegarn, der hedder Bjørk, i farven nummer 523. Og jeg synes, det her Bjørk er mega lækkert som sådan noget sommerstriksgarn, fordi det er halv bomuld og halv bambus. Og så er det bare mega blødt. Dog så har det lidt mere at skille sig lidt, når man strikker i tråden. Men det færdige resultat er simpelthen så lækkert, at det opvejer lidt for det. Jeg har jo ikke rigtig nogen sådan struktur i de her afsnit endnu, så jeg tænker, vi bare sådan prøver lidt af med, hvad der fungerer. Men jeg tænker, jeg alligevel starte med sådan mine seneste køb, og det kan jo være sådan ret relativt over lang tid, fordi jeg jo ikke har været et afsnit før det her, så det bliver altså bare lige det, jeg har købt de sidste 2 ugers tid, tror jeg. Men vi kan starte med, at jeg har købt noget fra Hobbii. Jeg har nemlig set, at de har lavet de her limited edition merch, så jeg har altså købt den her t-shirt, hvor der står If I'm sitting, I'm knitting fra Hobbii. Og den har jeg købt for mine egen penge, selvfølgelig. Men jeg havde altså også nogle point derinde, så jeg har købt de her Diamond Pearl buttons, altså knapper fra Go Handmade, og de ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan fornemme dem, men det er sådan nogle marmor glimmer knapper, og det er i 15 mm. Så det var lige det, jeg fik fra Hobbii, og jeg fik 5% eller sådan noget på t-shirten, fordi at jeg spillede bingo i onsdags, så det var mega dejligt. Men så har jeg altså også været på Vinted, den der genbrugsapp, og købt lidt restegarn, fordi der var en, der solgte det mega billigt, og så tænkte jeg, det prøver vi. Men der var 2 af de her nøgler uden banderole, og det ligner noget lace. Tråden er i hvert fald meget, meget, meget tynd, hvis I kan fornemme det. I denne her beige farve, ja. Og der var en i samme, i denne her brune, uden banderole på. Så det kan jeg altså ikke lige sige hvorfra. Så var der 2 af det her garn, der bare hedder garn. Jeg tror, det er købt i et supermarked. Det er 100% akryl. Og det står, det har kostet 6 kroner. Ja, 60 meter. 8 masker på 10 cm. Altså 10 x 10. Og skal strikkes på en pinde 9 eller 10. I den her lilla farve. Så var der denne her sjove plæt, 100% akryl hedder det. Igen tror jeg også, det er noget, der er købt i et supermarked. Det kunne det i hvert fald godt ligne. Så var der den her sjove teddygarn, der hedder Baby Dream fra Red Heart. Heller ikke noget, jeg kender. Men det er simpelthen det her hvide teddy, eller boucle-garn-agtigt yarn. Så var der et enkelt nøgle portugisisk bomuld 8x8. Denne her er sådan lidt tykke. En uden banderole i det her blå, grønne, grå farve. Så er der en enkelt af det her grønhøj Peru Wool 100% uld. I den her grå farve. Som I kan se, så er det bare meget alle mulige rester her.
Så er der 2 nøgler af det her wire, står der bare. 55% bomuld og 45% akryl i den her meget mørke lilla farve. Så er der sådan noget ribbongarn her i den her sådan lidt gul farve fra Lamish Yarn. Holland står der bagpå. Noget tulle fra Hjertegarn. Det ligner, der er taget noget af nøglen. En portugisisk bomuld mere i 8x8, men i hvid. Og en multigarn, 90% akryl, 10% uld, 100 skulle jeg sige, i den her lyse lilla farve. Og sidst men ikke mindst, så er der altså en nøgle mere af denne her, som jeg viste til at starte med. Så det er altså min seneste sådan garnrelateret køb. Det passer ikke. Jeg har en enkelt ting mere, en opskrift. Jeg har købt Maggie vesten fra Petit Knit, som jeg lige er gået i gang med at starte med at strikke. Så det leder os jo lidt videre til det næste. Hvad strikker jeg på for tiden? Og jeg er typen, der har rigtig mange strikkeprojekter i gang af gangen. Nogle af de her projekter, jeg kommer til at vise, har jeg ikke strikket på i lang tid. Men det er altså i gang, så jeg føler lidt, at jeg har lyst til at vise det alligevel. Men vi kan jo lige starte med Maggie vesten. Jeg har slået op her på ryggen og taget ud, strikket ned og begyndt at tage ud igen. Jeg tror, jeg mangler 3 pinde frem og tilbage, før jeg skal bryde garnet og strikke skulder. Men det er som sagt Maggie vesten, og det var noget garn, jeg havde på lageret fra Hjertegarn, der hedder Extra Fine Merino Cotton. 50% superwash uld og 50% cotton. Og det er i den her hvide farve. I farve nummer 100. Og det er simpelthen bare så blødt. Og det tænkte jeg bare kunne være mega lækkert til sådan en vest. Fordi så kan man både bruge den, når det bliver koldt uden over noget. Og man kan også bruge den bare som sådan en top, som mange også gør med de her veste her til sommer. Og hvis man kender mig lidt, så ved man, at jeg elsker Lærke Bagger projekter, hvor jeg bare kan bruge alle mulige lækre rester. Og det er også derfor, jeg har købt det her restegarn. Men jeg har altså gået i gang med det her tæppe fra Lærke Baggers bog. Jeg kan ikke engang huske, om det er nummer 1 eller nummer 2. Men så skal man ligesom lave de her lange paneler. Og der har jeg selvfølgelig lavet 2. Og det er lavet i en masse rester. I lyserød og i blå og i hvid og i grå, tror jeg. Det her det er altså den første panel. Og nummer 2 her er meget i samme dur. Ja, det er lidt svært at vise, fordi de er så lange. Men jeg har selvfølgelig lavet 2, og jeg har lavet dem på en pinde 5, tror jeg. Jeg tror, hun anbefalede noget andet i hendes opskrift. Men det var lige det, jeg havde lyst til, og det synes jeg gav et fint maskebillede i forhold til de rester, jeg havde. Så jeg har selvfølgelig lavet 2 ud af, hvad er det, 4 eller sådan noget, man skal lave. Og jeg kan ikke huske, hvor mange masker jeg har slået op. Så kan vi lige gå videre til den her lille mulepose, jeg har. Jeg har faktisk selv syet den her, og det er lidt sjovt, for jeg syede den, da jeg gik på produktionsskole. Det var det første, vi sådan skulle sy på det værksted, jeg gik på. Det var sådan en lille mulepose her, i de her firkanter. Så man kan se, at de er virkelig ikke lige, men det er meget hyggeligt, og jeg bruger den altså til strømpestrik. Så jeg har fået strikket første strømpe her, og jeg ved slet ikke, om man kan fornemme det i det her lys. Men det er det her sorte nistergarn. Og jeg har ikke lige nogen opskrift. Jeg har slået et vis antal masker op og lavet en hæl fra en opskrift og en tå fra en anden opskrift. Så det er sådan lidt, ja, forskellige strømpeopskrifter, der er kombineret. Men jeg er altså næsten færdig med
nummer 2 strømpe her. Og det er strikket i First Class Treat sokjern fra Mayflower. Og i farve nummer 8. Og på pin 3, tror jeg. Det er mit git. Det er slidt af. Står det her. Pin 3. Jeg kunne se det på en af de andre. Så dem er jeg snart færdig med. Og jeg synes bare, det er sådan en god fjernsynsstrik med sådan nogle strømper. Så strikker jeg Lene Holmes Samsøs Inge sweater. Og jeg strikker den sådan ret meget i de originale farver fra hendes opskrift. Jeg er kommet ret langt, så jeg er i gang med første ærme her. Og den synes jeg bare er mega fin. Hårdt over ryggen her. Det her det foran. Så den glæder mig til, at den bliver færdig. Og den strikker jeg i Trio fra Navia. Jeg ved ikke, hvad man udtaler. 100% pure new wool. Det her. Og den røde er i farve 314. Den base er i farve nummer 38. Og den blå er i farve 339. Ja. Så det var endnu et projekt, som jeg strikker på for tiden. Og så har vi et lidt sjovt projekt her, og det er faktisk lidt en sjov historie, men jeg vil strikke en opskrift fra Lærke Bagger med det her mønster, som hun også bruger i Fancy Bækken, og som hun både har lavet en cardigan og en sweater og en top i. Men jeg havde en hel masse af det her lilla garn fra Hjertegarn, som er noget, der er udgået, som jeg har købt nogle nøgler hjemme af på et tidspunkt, fordi der var en gammel butik, der skulle af med det, fordi det udgik. Og den ville jeg gerne bruge som bundfarve. Og så passede det jo ikke med, at jeg kunne lave en sweater, som jeg ellers gerne ville. Ja, så jeg endte med at slå op efter toppen i en større størrelse, fordi jeg gerne vil have det til en sweater, at den ikke skal sidde tæt. Og så strikkede jeg ellers op til der, hvor jeg ville dele til ærmegab, og så havde jeg tænkt, at så kunne jeg da bare lige følge opskriften på sweateren derfra. Problemet er bare, at jeg havde ikke lige læst opskriften, inden jeg tog den her beslutning om bare lige at lave det til en sweater. Og jeg finder så ud af, at sweateren den skal strikkes frem og tilbage, og så skal syes sammen. Så jeg kunne ikke bare lige følge den fra ærmegab. Så nu er jeg simpelthen nødt til at freestyle fuldstændig, og har lukket af her under begge ærmer og strikker frem og tilbage, hvilket i sig selv er mega bøvlet, når man strikker mønsterstrik. Så ja, jeg er lidt spændt på, om jeg nogensinde lykkes med det her projekt, og om jeg ender med at give den ærmer, eller om det ender med at blive en vest, eller hvad end jeg ender med, så er det et spændende projekt, men det er i hvert fald bare til at få brugt en masse rester i det her mega smukke mønster. Og så med den her lilla bundfarve, hvilket jeg også synes bliver mega fint, men om den nogensinde bliver færdig, det skal den nok, tror jeg, for jeg synes det er virkelig flot, men hvad det ender med helt præcist, det ved jeg altså ikke på nuværende tidspunkt. Så kan vi lige have fat i en pose her. Det er bare en grøntsagspose fra Føtex. Ja. Og det er faktisk en masse strømpegarnsrester, fordi jeg har set, at Lærke Bagger har lavet den her 3-day sweater i strømpegarn. Så det tænker jeg, det vil jeg da også, for jeg synes, det bliver mega flot. Så jeg har faktisk lavet en til min bedste veninde i England, og så blev jeg lidt misundelig på, at hun fik den, og så gik jeg så i gang med en til mig selv også. Så den er jeg nået så langt her med,
Og det er som sagt i en masse forskellige restegarn. I kan også se noget af det sorte fra de andre strømper også er med. Og jeg tror endda, er jeg slået op til ærme? Nej. Jeg har lagt den her frem til, at jeg skal til at slå op til ærmet. Men ja, en masse lækker reste strømpegarn. Så den bliver spændende at se, hvordan den ender med at se ud, fordi at de bliver jo selvfølgelig ikke ens, den jeg har lavet til min bedste veninde, og den jeg laver til mig selv, fordi det jo er restegarn. Så har jeg fået noget garn af min mormor, fordi hun havde garn til overs fra et projekt, hun havde lavet, og det er vikingegarn Bambino i farve nummer 416. Ser sådan her ud. Sådan lidt gammelrosa, lys gammelrosa-agtigt. Og det strikker jeg altså en camisole nummer 2. Er det det, den hedder? Den der med ribben på. Og det er fordi, jeg havde faktisk først strikket en til mig selv i ro, men den blev alt for lille. Jeg tror ikke strikkefastheden den holdt og sådan noget. Og jeg har heller ikke testet strikkefastheden i den her, må jeg være ærlig at sige. Og jeg er da også lidt i tvivl om den her, den kommer til at passe, men den er i hvert fald allerede meget større end den første, jeg lavede. Men det er altså en virkelig, virkelig god opskrift, hvis du har angst. Nu kender I mig jo ikke så godt endnu, men jeg lider selv af angst, og så har jeg fibromyalgi, som er en kronisk smertelidelse. Jeg er 27 år gammel, jeg bor alene, og er førtidspensionist, og en gang imellem, når tankerne de tager over, og angsten den overtager min krop, så er ribstrik faktisk rigtig, rigtig godt til at få styr på ens vejrtrækning. Og der er denne her top, altså den her opskrift rigtig, rigtig god, fordi den har en 3x3 rib, og når man har angst, så synes jeg, at en 3x3 rib er genial til en vejrtrækningsøvelse, der hedder, at når du strikker 3 ret, så trækker du vejret ind, og når du strikker frem, så puster du ud. Fordi at vrangmaskerne tager lidt længere tid end retmaskerne, så får man en virkelig sådan fin, stabil vejrtrækning igen, hvis man har angst. Så det var lige et lille tip herfra, hvis du også er en af de uheldige, der lider af angst, eller hvis du kender nogen, der gør det, så anbefal dem at lave noget i ribstrik, og gerne en 3x3 rib. Det er et virkelig godt projekt at hive frem, hvis man har angst. Ja, så det var bare lige et lille tip. Så kommer min smukke garntaske her frem. Det er faktisk ikke decideret en garntaske, men det er altså det, jeg bruger den til. Den har jeg fået af min onkel, og jeg er super, super glad for den. Den har den her magnetlukning. Og jeg ved ikke om man kan se det, 2 rum her. Og et lynlåsrum. Og den synes jeg bare er virkelig god. Den er fra Birkmund. Dansk Design i Aarhus, tror jeg, han har købt den. Og jeg er simpelthen så glad for den. Men heri, der har jeg altså ikke mindre end 2 projekter. Og de har lagt i lidt tid, må jeg så være ærlig at sige. Det første her, det er en Petit Knit top. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder lige på stående fod. Og der mangler jeg simpelthen bare ejkant rundt i hele kanten her for oven, og nogle stropper. Og så mangler jeg lige at få syet den op hernede for neden. Og den er også strikket i vikingegarn i en af de der bambusblend. Måske den i virkeligheden er strikket i samme som den anden top, jeg er i gang med. Ja, Bambino. Og den strikker jeg i 407 i det her Bambino fra vikingegarn. Så den er jeg jo egentlig snart færdig, men den har altså lagt i et år. Fordi jeg ikke lige har kunne overskue og få syet kanten op og få startet på i-cord-kanten. Men jeg tror, den bliver super, super lækker, fordi den her garnkvalitet er det blødeste garn. Så den skal nok blive rigtig god, når jeg lige får taget mig sammen til at få lavet den færdig. Men jeg har altså også en anden ting hernede i tasken, og det er en Sunday
Mohair Edition cardigan fra Petit Knit. Og den har jeg altså strikket i 3-trådet lacegarn fra Drops. Jeg ved ikke, om det stadig findes. Det er en garnrest, jeg engang har modtaget fra nogen, der ikke strikkede længere, tror jeg det var. Men som sagt, i 3 tråde i det her lace. I den her super smukke lyseblå farve. Fordi jeg er ikke så meget til mohair. Jeg synes, det krasser. Men jeg synes, at den her Mohair Edition er fin, fordi den er sådan luftig, jeg kan bruge her om sommeren. Og den har jeg også været i gang med i over et års tid. Som I kan se, så har jeg lige nuppet en strib, åbenbart kun den ene. Men jeg er snart færdig med første ærme, og mangler så ærme nummer 2. Så den burde jeg egentlig også bare få strikket færdig. Der var en knude på, godt. Men jeg kan da lige prøve den på her, uden over min strik. Hvis jeg kan få ærmet ud her, sådan der. Og nu er tråden jo slet ikke lige med her. Men den kommer altså til at være sådan lidt oversized åben cardigan. Det kan jeg egentlig bare godt lide. Og så, hvis I ikke kan fornemme det, så kan jeg godt lide blå. Og jeg håber, at der er garn nok. Jeg har et fed mere end den her, så det burde jeg have. Men den skal jo strikkes i 3 tråde. Så jeg er lidt spændt på, hvordan jeg lige løser det. Men ja, det er altså lige det, jeg har på pindene lige nu, tror jeg. Ja. Så har jeg alle de her kasser om bag ved mig med garn i. Her er der faktisk et projekt, som skal trappes op. Det kan jeg lige vise. Jeg havde tænkt, at jeg ville strikke en Harry Potter cardigan fra den der Harry Potter bog i Ravenclaw farver. Og det er i Extra Fine Merino 90 100% superwash fra Hjertegarn. Men den har lagt sådan her siden 2020 eller 2021 i den her kasse. Så jeg har ikke bogen. Det var en, jeg lånte og kiggede i en strikkecafé, jeg gik i på et tidspunkt. Så det bliver lidt svært at strikke den færdig. Jeg kunne godt låne bogen på biblioteket, men jeg har simpelthen mistet motivationen fuldstændig for nogensinde at blive færdig med den her. Så jeg har en masse garn her, der kan blive til et andet super lækkert projekt på et tidspunkt. Og ellers så er der altså bare garn i en masse andre her. Også med nogle projekter, som i virkeligheden bare skal travles op. Eller også har jeg en kasse kun med strømpegarn, fordi som sagt kan jeg godt lide at strikke strømper, når jeg sidder og ser lidt fjernsyn eller serie eller et eller andet på min computer. Jeg tror egentlig, det var alt for mit første afsnit. Jeg håber, at du synes, det kunne være lidt inspirerende eller et eller andet. Jeg har helt tabt for ord nu. Jeg har siddet og snakket i en 20 minutters tid, så det er da også et okay første afsnitslængde, synes jeg. Hvis I har nogle spørgsmål, er I velkommen til at stille dem ned i kommentaren, og ellers så ses vi igen på et tidspunkt. Jeg er som sagt kronisk syg, så det er ikke altid mit overskud er til det, men når jeg har fået strikket lidt, og jeg synes, jeg har noget at vise frem, så kan jeg da få filmet et afsnit til jer. Men det var alt for i dag, og tak fordi du har set med. Hej!